Men er det der, det skal foregå, eller går man ligesom ind i mødelokalet? Nej, det er deroppe, det foregår. Der er et lille traktement, og de har skrevet diverse, og man kan sidde ned. Og ja, de har også gjort lidt ting deroppe. Hvorfor er det vigtigt, at man bevarer Sengbakkeskolen? Jeg synes jo, det er vigtigt, at man har i sådan et sted som Esrum i Spønderup og omegn, der jo dækker både helt ud til Villingerød og Dronning Mølle, og også tager nogen med fra Saltrup. Stort område, ja. Ja, jeg synes jo, det er vigtigt, at der er noget, der kan samle børnefamilier, sådan så også dem, der allerede bor her, men også dem, der måske gerne vil ud og have lidt skov i nærheden, eller... Det er jo en hyggelig, det er hyggelig placeret. Søen er tæt på, ikke? Jo, altså der er flot heroppe. Ja, det er der. Der skal ikke gå langt, vel? Altså så er man ude i skov og marker. Lige præcis, ikke? Og jeg synes det ville være ærgerligt, hvis den ikke var her, skolen. Men ikke havde det tilbud. Ved du så, hvor Aksel skulle gå hen? Jeg har slet ikke tænkt over det endnu. Er der en grænse? Altså fordi der er jo altid den der, hvor man skal opveje. Altså hvor meget tid kommer jeg til som forældre at bruge? Jeg synes jo, det er rigtig vanskeligt, især når man bor her i Esrum og i Spønderup, at hvis han skulle... Jeg så bare sige, at det er Græsted skole, han skal til. Det skal han jo efter 6. Ja. Men i den alder, han har nu, jeg synes jo, det er genialt, at han kan cykle i skole. Hvorimod, at hvis børn i den alder, der går her, skal til at krydse legevejen på cykel, så synes jeg, det er lidt risikabelt op. Ja, sammen med vores veje, vi har heroppe. Ja, jeg synes ikke rigtigt, der er mulighederne. Jeg synes ikke, det er gennemtænkt der. At, okay. Jeg vil sige, omkostningen ved, at man skulle lave om der, det vil jo være kæmpe omkostninger. Har du boet her længe? Jamen, jeg har faktisk boet her hele min barndom. Jeg har også gået i skole på skolen her. Ah. Og så er jeg jo flyttet tilbage, fordi at det, som jeg erindrer her, det er jo idyllen, skoven, skolen, den nære lokalvenskab. Idrætsforeningen ligger også lige hernede. Gymnastikforeningen holder til her. Jeg altså, så, du var træner for et ungdomshold. Ja, det er jeg også. Og det, jeg kan huske fra min barndom, at der er man blevet trænet af de lokale, som også har haft børn i lokalområdet. Det er jo meget historie at vinke farvel til. Altså hvis man lukker skolen? Ja, det vil være helt forkert, synes jeg. Det er jo for at spare penge, siger det. Ja, men det forstår jeg ikke. Jeg tror ikke, at man kommer til at spare ved at lukke den her. Tror, det bliver dyrere, faktisk? Jeg ved ikke, om det vil blive dyrere, men jeg vil tro, at man vil miste en masse elever til enten, at siger bare privatskoler. Det vil jeg tro. Har I selv overvejet den løsning? Altså privatskole? Altså, vi har ikke noget tænkt endnu, men jeg tror, at hvis jeg alligevel ikke kan have min søn gående i den lokale skole, så kan jeg jo lige så godt vælge en privat skole, så er det jo mit eget valg. Ja. Hvor man kan sige, det var jo også mit eget valg at flytte hertil, at han skulle gå i den her skole. Ja. Men hvis det så bliver fjernet, så bliver jeg jo nødt til at se på andre muligheder. Så man ser på, jamen, hvad kan så bedst svare sig for Aksel? Gæt der på, ikke? Jamen, jeg vil tro, hvis jeg skulle vælge, så tror jeg, jeg ville tænke måske hen i nærheden af Søborg. Okay. Eller Helsingreg. Det ved jeg ikke nu, hvor man kan sige, at hvis han alligevel skal bruge en bus eller noget andet offentlig transport for at komme i skole, så vil jeg da vælge. Ja. Så tror jeg, jeg vil gå den vej, men det er ikke det, jeg tænker. Egentlig, det er jo lidt ærgerligt, ikke? For så tager man et barn ud af en folkeskole. Jamen, man mister jo børnene i de kommunale skoler, ikke? Og jeg synes jo helt klart, at der, hvor børnene bor, det er også der, de burde gå i skole. Kan du kort fortælle, hvad er det, I har planlagt i dag? Jamen, vi skal mødes med politikerne op på noget, der hedder Bakken heroppe på... Skole. Der er navnet, Sengbakken? Ja, lige præcis. Ja. Det tror jeg også. Men det er simpelthen, hvor nogle af lærerne tager hånd om at dyrke sammen med eleverne. Dyrke grøntsager og hvad der ellers er deroppe. Okay, så I håber, at politikerne kan se lidt af skolen måske, og så ændre mening? Ja, og hvis de kommer til området her, kan se, om skoven er lige ved, og søen ligger jo ikke særlig langt ved, man kan gå ned og kigge. Altså, så jeg tror, jeg håber lidt, at de kan se, at det, der er her, det er der måske ikke på så mange af de andre skoler i kommunen. Ja, og det er værd at bevare. Nå, vi kan i hvert fald vi kan begive os op, og så stille os i en lang, smuk række nedad. Og så bliver det, som det bliver. Er det ikke det? Kom! Ja.
Jamen, så kan I måske gøre mig lidt klogere. Hvorfor er I her i dag? Fordi vi vil bevare Tingbakkeskolen. Ja, og bevare vores samfund. Og bevare jo. Lokalsamfundet. Ja. I ellers, så nu tager jeg chance, men I er ude over den skolekøsøgende alder. Det kan man sige. Men, vi har men jeg har selv haft medlemmer, der kommer her hver 14. dag. Nå, fra ældreklubben? Ja. Ah, okay, så I bruger den fast? Ja. Hold da op, hver eneste dag. Nej, hver 14. dag. Nej. Det er bedre med det. Vi bruger skolekøkken og musiklokalet, hvor vi så tager brug af stole frem. Og vores ældreklub, vi er næsten 100 medlemmer. Nå, ja, okay. Vi står midt i kommunens budgetlægning, hvis man kan kalde det det, og lige om lidt så begynder de politiske forhandlinger. Administrationen er kommet med et oplæg, hvor i det ikke kan anfægtes, at deres ønske er at lukke Tingbakkeskolen som almen tilbud, for at placere en specialskole her, på trods af, at administrationen ikke har haft berøring med Esrum Esbønderup i mange år, og politikerne ikke siden 2019. Til orienteringsmødet med administrationen fortalte administrationen os, at de ikke pegede på Tingbakkeskolen, hvilket vi finder svært uheldigt, når det står så indtydet i sparekataloget. Det har rystet et helt lokalsamfund, og vi undrer os over, hvordan det er kommet hertil, især med tanke på den udvikling, vi har herude. Derfor er vi her i dag for at fortælle den gode historie om vores lokalområde og have en sund debat om, hvordan vi bibeholder den gode historie og hvordan vi sammen kan finde en retning. Men jeg vil gerne byde jer rigtig velkommen til Barken her, som er skabt af frivillige hænder for 20 år siden. Forældre, børn og lærere har i samarbejdet fået bygget det her fantastiske natursted op, som i starten var et sted, som man ikke rigtig vidste, hvem der ejede. Men vi havde Jannik ude på et tidspunkt, tidligere borgmester, og han syntes jo, stedet var helt fantastisk. Og sidenhen har vi sådan fået os snide mere ind i kommunens ting, og nu fik vi for 2 år siden en bevilling på at få vand og el herop. Så nu er det en matrikel. Og det er vi jo rigtig glade for, for det er jo et sted, vi ynder og vi nyder meget i forhold til Tingbakkeskolens læring med børn. Heroppe, der har vi vores eget have til mave, og politikerne og jeg andre kender det jo, men politikerne har været rundt og kigge, og hernede har vi altså vores eget have til mave-projekter, som vi bruger hvert år, og vi laver mad over bål hele året rundt. Området her bliver bygget videre, og vi prøver at værne om det, der hedder lære børnene biodiversitet, og det tror jeg også området det summer af. Men vi er her ikke kun, når det er sommer, vi er her faktisk hele året rundt. Og samtidig med, så kan man sige, at lærerne bruger det som et ekstra læringsrum. Børnene lærer årstiderne at kende herop. De lærer, hvordan man skal behandle naturen, og vi ligger jo også tæt på skov og sø. Men herop kan vi eksperimentere rigtig meget med nogle af de ting, man skal i folkeskolen. Vi arbejder i skolen, tager det ud på barken og går ind igen og undersøger det. Så børnene elsker området, og det er langt fra færdigt. Vi har en gang om året en aktivitetsweekend herop, hvor forældre er frivillige til at holde det her ved lige, og det trænger efterhånden til en kærlig hånd. 20 år, det er mange år. Og det er faktisk også inde i vores
ramme i forhold til skolen. Vi har en lærer, der hedder Jan, som er koordinator for stedet heroppe. Så det er også et sted, som bruges meget til sociale arrangementer. Og særligt, når det er noget, der er med til at forstærke børnenes samhørighed og det fællesskab, som vi vægter så meget i vores lokale område. For vi er et lille sted, så vi skal holde sammen, og vi skal passe på hinanden. Og det gør stedet også her. Og børnene har stor respekt for de ting, der bliver lavet op, for de har været med til det, og deres forældre har været med til det. Så det er sådan, tror jeg, at det, jeg vil fortælle lidt om. Jo, jeg kan sige en sidste ting, der er alle de træer, der er her oppe, de er plantet af 0. klasse, og jeg er jo 0. klasse, jeg er børnehaveklasselærer, så jeg har været her lige så lang tid og har plantet et træ hvert år, frugttræer, som vi I smager faktisk frugten af det lige nu. Det er selvpresset i torsdags til vores høstfest af børnene selv. Plukket og presset af børnene selv. Så nyd det, og nyd vores fantastiske sted, som vi håber, vi kan holde ved i mange, mange år, sammen med jer politikere som hjælp og forældre. Uha, det var mange mennesker. Jamen, jeg hedder Niklas, og jeg har en søn, der lige har startet i 0. klasse hos Christiani, ja, som vi er meget, meget glade for. Vi flyttede til Esholm for 2 år siden, fra Hørsholm Kommune, hvor jeg er vokset op og har haft en fantastisk barndom med en fantastisk skole og masser af idrætstilbud. Og så da vi var færdige med vores studier, min kone og jeg, så flyttede vi til fra København til Hørsholm og boede der nogle år. Og så fik vi vores søn, og så vores datter kort tid efter. Og stort set der skal vi blive boende, eller skal vi prøve noget andet. Og vi var rigtig, rigtig glade for Hørsholm. Fantastiske skoler, masser af idrætsforeninger, og egentlig ikke noget at sætte fingeren på, men vi ville gerne det der lille samfund og komme ud på landet. Og vi var alle mulige steder rundt, men Esrum fandt vi jo som den her fantastiske lille idylliske perle, der kunne det, som vi søgte, nemlig tæt til naturen. Men der skulle være en skole, og det var der. Det var fuldstændig alfa og omega. Ellers så, for vi arbejder stadigvæk syd for byen her, og uden en skole tæt på, så ville ikke kunne hænge sammen. Så det var et af de vigtigste punkter på vores liste, der var, at der skulle være en lokal skole. Og da vi så hørte, at det her sparkatur så kom med en mulig lukning af skolen, der tænkte vi godt nok, det var saftsusmæk, det vi regnede med. Fordi det ville gøre vores hverdag rigtig meget mere besværlig. Og så stor en del af vores motivation for at flytte hertil, det var den her skole, som vi har lært på meget, meget kort tid, er rigtig fantastisk. Det var vi mildt sagt meget chokeret over. Og kan ikke rigtig se, hvad vi skulle gøre, hvis den så lukker. For det vil være meget svært for os til at hænge sammen. Ja, så det håber vi sandelig ikke sker. Vi havde også, vi var i tvivl, da vi flyttede til, om sådan en lille skole kunne gøre noget godt for os. Vi havde eller begge vores børn har gået i skovbørnehave. Så vi havde jo andre skoler i kikkerten, de her udeskoler, der ligger en, tror jeg, et sted her sydfra. Det vi så fandt ud af, at de havde det her sted, bakken, og bruger det, og bruger naturen omkring Tingbakken, så var det et ret og nemt og sikkert valg for os at sige, at det her, det skal være her. Så ja, det er i hvert fald vores lille historie, som jeg håber forbliver en god historie. Ja, det har i hvert fald været en stor del af vores hverdag, og det håber jeg, det bliver ved med at være. Ja. Det næste indlæg om den gode historie, det kommer fra Brian, som til daglig er formand i Esrum Fodbold. Ja, det må du gerne. Hej, goddag. Jeg har valgt, at den gode historie bliver min egen historie. Fordi jeg godt kan lide at være centrum. Min historie er, at jeg flyttede til byen ved et uheld, og med min kone og mit lille barn på 3 år. Og da vi, det gør ikke det mindste. Bare, du kan godt tage den. Det sker ikke noget. Vi flytter til byen ved et uheld, og har blevet enige om, der står i lejeaftalen 2 år. Og, okay, når der er gået 2 år, så flytter vi.
væk herfra. Ikke? Så sker der det, at vores lille søn begynder til fodbold, og jeg ved et uheld kommer til at sige, at jeg kan da godt hjælpe det til. Og nu er jeg formand, ikke? Og på den måde, der lærte vi, vi kendte ikke et øje, vi lærte vitterligt mange at kende. Og hvad kan man så i virkeligheden bruge det til? I 2019, der fik jeg kræft, og så er man alene i sådan en by her. Med mindre man har lavet et rigtig godt fællesskab, via fodbolden for eksempel, så lige pludselig kom Bettina og sagde, skal jeg ikke hjælpe her? Og Michael og Bjarke kom forbi med to gange lasagne, og alle de der ting, det skete bare, uden at sige noget, uden at spørge nogen noget. Og det må I altså ikke tage fra os. Det er meget vigtigt. Hvad skete det nu? Har min kone kræft? Det er derfor, jeg blev røstrømt. Og nu sker det hele en gang til. Alle kommer og hjælper. Alle sammen fra Esrum IF. Eller fra skolen. Det er alle sammen der, bekendtskaberne er. Hvis ikke vi har skolen, så har vi ikke det fællesskab. Har vi ikke det fællesskab, så kommer man til at sidde herude helt alene. Som en vis tv-serie blev vist fra Lolland, tror jeg det var. I kender den måske. I må ikke tage det fra os, det er meget, meget vigtigt.